Vidtfavnende og engageret. Lever midt i nutiden af at tage tidens puls og melde tilbage på den. Henter sin identitet ud af fortiden, men lader aldrig det optimistiske få lov til at glide af banen. En kvinde, der kan eksplodere i et væld af ord og håb. Britta Schall-Holberg, forhenværende indrigs- og landbrugsminister og meget mere. Nu foredragsholder og redaktør på Fyens Stiftstidende. 57 år, er gift på 35. år og har 2 voksne sønner. Bor på godset Hagenskov i Ebberup ved Assens. Britta Schall-Holberg, du har haft en utrolig masse job. Du er oprindelig lærer, så har du været politiker i mange år, du har været minister, medlem af Folketinget, du er også landmand, du er foredragsholder, og nu er du så redaktør, politisk redaktør på Fyens Stiftstidende. Er du sådan et menneske, der flapper rundt hulter til bulter og ikke kan finde ud af egentlig, hvor du hører til? Eller er du sådan et moderne menneske, som er på vej hele tiden hen til det næste spændende og vigtige? Jeg tror, jeg er det sidste. Jeg har også været noget andet. Jeg har også været 10 år på Sjællands Tidende som journalist, så det har også været en del af det. Så har jeg i øvrigt været tandplejer en gang, hvor vi kunne starte profylaktisk arbejde i Vestsjællands Amt. Det er jeg meget stolt af, så det har været vidt spændende. Jeg gør meget ud af også at skrive, at jeg tror, at det moderne menneskes tilværelse i høj grad, eller arbejdsmarkedet, eller det moderne menneskes tilværelse, men altså også arbejdsmarkedet vil blive sådan, at det bliver en kvalitet i sig selv, at du kan flytte dig, og du kan udvikle det, du har udviklet dig til, eller hvad skal vi sige. Altså hele tiden at være på vej. Det har jeg altid holdt foredrag om, og det har for mig været vigtigt. Men det var i gamle dage var det jo ikke noget positivt at flytte sig. Det tror jeg altså, det bliver nu. Men jeg har aldrig været opdraget til andet, end at det var vigtigt at bruge de, om jeg så må sige, for nu at blive lidt kristelig i verden, at bruge de talenter, man har. Er der forskel så på at flytte sig i sit arbejdsliv, og hvad med så at flytte sig i sit privatliv? Altså, hvordan kommer harmonien der? Jeg har været gift i 35 år med den samme mand, og der er 2 ting i det. Du kan ikke flytte dig også og fare rundt, sådan som jeg så altså gør, også i mit daglige liv. Og skifte så mange og være i København det ene øjeblik og her det andet øjeblik og sådan noget. Det kan du ikke hvis ikke du har en base at komme hjem til. Og det gælder så altså en familie, og det er meget vigtigt, men det gælder for mig altså også at komme hjem til stedet her. Når jeg kommer op på bakken og ser min røde tage, så ved jeg, så er jeg kommet hjem. Så har jeg ligesom H.C. Andersen. Det er herfra, min verden går, ikke? Folk, der har kendt dig i mange år, vil de sige om dig, at du er den samme, som du var for 30 år siden, grundlæggende? Eller er du blevet grundlæggende ting i dig, der har forandret dig? Det tror jeg ikke, der er. Altså, det ved jeg jo ikke. Jeg ved jo ikke, hvad andre. Nej. Det kan jeg jo ikke vide. Men jeg ved i hvert fald om mig selv, at det kan jeg jo også se på de foredrag, jeg holder, og de ting, jeg skriver, at der er en fantastisk overensstemmelse mellem, hvad jeg for mange år siden skrev og sagde, og det jeg skriver og siger i dag. Og det føler jeg har været en meget stor styrke, fordi det åbenbart er en principiel måde at leve på. Jeg synes i virkeligheden, hvis man og det hænger jo også med det, for det her har jo også noget med kristendom at gøre, at hvis man skal takke for det liv, man har fået, så har man en forpligtelse til at leve midt i det og være en del af det og blande sig og spille ud simpelthen. Men den der base eller basis, som ligger dybt inde i det private og i ens personlighed måske også, ikke? Er det noget, man får foræret? Altså, hvor kommer det fra? Det ved jeg jo ikke. Det ved jeg jo ikke, om man får det foræret. Måske er det også en del af den opdragelse, man har fået. Det vil jeg tro. For mig spiller det en meget... Jeg ser til min store undren, at det er utroligt moderne. Det har været i flere år, ikke, at skrive bøger om sine forfærdelige forældre. Og ligesom at afsværge sig det, man kommer af. For mig er det meget vigtigt at sige, at jeg er en del af en kæde, og den familie og de mennesker, der kommer før mig, spiller en voldsom rolle, også for det, jeg tænker. Også fordi
det betyder jo også noget vigtigt for netop for mig i, at jeg skal gøre det så godt, jeg kan, mens jeg er her. Fordi efter mig kommer der også nogen, som skal kunne sige, det var godt nok. Ja, for jeg tænker på, altså du har jo så også nogle meget massive basiser, hvis det hedder det, ikke? Altså du har som sagt et ægteskab, der var 35 år, og du har det her, dit hjem, godset, vi sidder i og snakker, som er også sådan meget et sted. Men jeg tænker det flytter man ikke sådan med. Nej, det er det. Nej, altså. Det gør man ikke. Det mange moderne mennesker, altså dels flytter de jo rundt og bor mange steder, ikke? Og dels er der jo så også mange, der bliver skilt og har de der familiebrud hele tiden rundt. Altså bliver de så sådan nogle forvirrede hoveder indeni? Det ved jeg jo ikke, men det jeg ved, det er, at vi havde besøg for nogle tid siden af en ung, veluddannet mand, som pludselig stoppede op midt i en samtale og rejste sig op og kiggede rundt her og brugte meget tid. Og vi kunne ikke rigtig forstå, hvad der skete i rummet, indtil det blev klart for os, eller så sagde han, da han kom tilbage, tænk at have et sted at høre til. Og det forstår jeg bedre end nogen, og det er klart, at sådan et sted som det her, som sagt, så flytter man det ingen steder. Man kan heller ikke flytte sig så forfærdeligt langt selv, fordi der simpelthen er dyr, og der er bygninger, og der er ting, der skal ordnes, og der er et ansvar, der skal forvaltes. Vi har også en hel række lejre og sådan noget. Vi har simpelthen, der er altid en hjemme her, og det betyder så også, at vi ikke så meget, jeg har jo også rejst det, jeg kunne, men det har jo også betydet, at min mand har måttet være hjemme. Vi sørger altid for, at der er en her. Der er også altid en at ringe til. Det er der for de andre, men det er der også for os. Og det er der så også for vores børn. Der er jo nogle mennesker, hvis børn heller ikke kommer hjem til deres hjem. Fordi der er mange, der ikke har noget hjem. Ja, det er ikke det. Fordi mine forældre og dine forældre og papmor og papbedsteforældre. Ja, de er på besøg. Men her der er de hjemme, og der står møblerne, som de har gjort. Og nogle af møblerne står endda, som de gjorde i deres bedstefars tid. Ikke? Har du aldrig oplevet det som en spændetrøje? Også da du var teenager for eksempel, og sige, jeg gider ikke have med det at gøre. Aldrig. Altså. Aldrig, og jeg kan mærke, at mine børn har det lige sådan. Men det er jo også fordi, at man kan jo også lade sig opsluge. Altså, det er jo vigtigt, at sådan et sted som det her, at du lever midt i verden. Altså, vi lever jo en tilværelse, som er fuldt moderne. Vi farer jo rundt, og det har lagt meget vægt på, at det netop ikke, at det bliver et moderne sted, hvor der leves et moderne liv. Sådan at vi er en del af omgivelserne. Så antydede du før, da jeg snakkede om det med basisen og det der udgangspunkt, som vel er nødvendigt netop for, at man kan have sådan et aktivt og lidt flyvsk liv, at det hører i dit verden, hører vor Herre også med i det? Ja, og det kan jeg slet ikke skille ad, vel, fordi altså, det at have et sted at høre til, betyder jo også, at jeg er på plads i forhold til vor Herre, altså, og jeg har en stærk tro på, at jeg skal ikke sjuske med det. Der er nogen, der ser efter, om jeg sjusker, ikke? Men der er også en ramme, der er også en fast ramme. Så hvis jeg synes, at i nogle situationer måske, at det går rigeligt stærkt, så ved jeg, at stærkere går det altså ikke, end at fundamentet er i orden. I de der mange aktiviteter, har du også nogensinde været i menighedsrådet? Det er faktisk næsten det eneste, jeg ikke har. Jeg har siddet mange år i en kommunalbestyrelse, og jeg har været formand for alt muligt. Men menighedsråd har jeg ikke været i, og det er jeg faktisk frygtelig ked af. Men jeg har jo altså været formand for det mellemkirkelige råd. Det smager jo lidt af fuld. Du er ikke from nok til at komme i menighedsrådet måske? Det ved jeg ikke. Det må du jo spørge de lokale folk om. Jeg ved ikke, om jeg er from. Nej, jeg bryder mig ikke om ordet from, men det betyder utrolig meget for mig. Netop som en forankring i en tilværelse. Hvad er det i vejen med at være from? Det kommer til at se så fodslæbende og sådan lidt trist ud, ikke? Lidt mismodigt ud, sådan der. Det er også godt, vi snakker med dig om, det er så det der folkelighedsbegreb, som jo også er noget af det, der sådan har stået fast i Danmark i hvert fald i massevis af år. Ikke? Det var ligesom der, vi havde vores fundament. Sådan grundvis folkelighed. Her har vi råd, her hører vi til. Men det folkelighedsbegreb er vel ved at gå også i opløsning i de her år, er det ikke det? Jo, det kunne det godt se ud til. Men jeg tror, det har været værre, end det bliver. Fordi jeg tror, at det vil blive et meget stor søgen netop efter ståsteder. Den unge mand, han var nok ganske karakteristisk for sin tid, at han siger, at tænker at have et sted at høre til. Jeg tror simpelthen, at mennesker vil gøre sig umage med i de kommende år,
at finde steder, de hører til. Du kan se det på begravelser og sådan noget, hvor tidligere var, sådan hænger det sammen i mit hoved, hvor man i virkeligheden ville forsvinde, og der måtte ikke være sten over, ingen måtte kunne finde en. Sådan. Begravet i stilhed. Der er det, ja, præcis. Der begynder vi jo helt anderledes at måtte rage op, altså der må gerne være sten på, der må gerne være navn på og sådan noget, så jeg kan gå derhen, ikke? Og så kan man sige, men der er mange andre steder, man kan sørge eller mindes. Men en kirkegård og en sten og et sted er et godt sted, men måske også et udtryk for, at mennesker ønsker at have det ro et sted. Det kan godt være, at huset flytter sig, men gravstedet bliver dog. Og jeg synes, man kan se det på noget så prosaisk som boligindretning og sådan noget, at mennesker går voldsomt op i, hvad farve skal sofaen have, og der skal helst være gammel chatol og sådan noget. At søge nogle rødder, fordi ellers så går vi op i limningen simpelthen. Og det er den samme tankegang, som du har i dit privatliv, du ser her, altså at vi må have sådan nogle rødder tilbage i historien og vide, hvor vi hører til og hvor vi kommer fra, som et afsæt for at kan springe fremad. Ja. Men det gælder jo, altså jeg kan jo se det også som foredragsholder, altså man kan jo se på de titler, man bliver bedt om at tale om, at de er jo også skiftet. Nu handler det jo efter murens fald, handler det jo meget om, jamen hvem er vi selv, hvad vil det sige at være dansk, det har vi jo ikke skænket så mange tanker i så mange år. Hvad er det for en historie, vi har? Hvad er kristendom egentlig for noget? Hvad er det for en base, vi har i vores tilværelse? Og det er jo noget som, og kirkegang og ritualer og sådan noget, hvad er det derfor? Og det er jo sådan noget, jeg bliver bedt om at fortælle om. Andre kan fortælle, de fortæller om litteratur eller noget andet noget. Simpelthen, hvad er det for en ramme, vi som danskere hører til i? Jeg tror, det kommer meget af hele den udvikling, der er sket ude i verden, også med murens fald og så videre. Pludselig dukkede der nogle lande op og nogle folkeslag op, som vi måske næsten havde glemt eksisterede, som krævede at vise deres ansigter, deres identitet og så videre. Og at vi så i virkeligheden sagde, jamen hvem er vi selv? Plus at man selvfølgelig kan sige, hvis vi ikke er klar på det, så kan vi jo nemt blive rendt over ende af alt muligt, så vi vil gerne kunne deltage fuldgyldigt i samtalen. Ja, fordi det ting, du nævnte før om at vi sådan, i nogen grad ser du i hvert fald, at vi søger tilbage til nogle rødder og sådan noget, og det er vel stadigvæk også typisk for moderne mennesker meget individualistisk, ikke? Altså, hvor stammer jeg fra, og hvad er mine rødder? Ja. Men til et ordentligt folkelighedsbegreb har der en fornemmelse af noget fællesskab, ikke? Ja. Hvor er det? Er det der også? Det er så et af mine foredrag, som går på, at det er jo ikke nok at være et individ. Man bliver jo nødt til, at friheden består jo i, at jeg er et frit menneske i fællesskab med de andre, og at de andre har den samme frihed, som jeg har. Og besværligheden består så også i, at vi kan være der alle sammen med vores forskellighed, ikke? Men hvis vi ikke får det bånd til at hænge sammen. Men det, jeg vil sige før, det var også, jeg tror, at der er jo en interesse om igen at holde fester og holde, hvad skal vi sige, lave nogle hælder i tilværelsen og sige, nu samler vi familien, og nu samler vi os alle sammen, og sådan noget, som er en del af det her, for at sige, vi vil gerne høre til sammen med nogle andre, for ellers bliver vi sindssyge simpelthen. Men når du skal ud og holde... Så jeg tror ikke på den med egoismen, det tror jeg ikke på. På den side, når de beder dig om at komme ud og holde foredrag netop om det folkelige fællesskab og gøre opmærksom på de her ting, så er det vel, fordi de ikke findes? Altså, hvis det fungerede, og hvis vi gik rundt i sådan en tryg folkelighed, ikke, så var der ingen grund til at betale dig for at fortælle om det. Nej, det kan man sige. Det er jo så heldigt. Men altså, bortset fra det, så må man jo sige, der findes jo, jeg oplever jo også lokalsamfund, vi har jo Helnæs her lige omkring os, som har været dødt i mange år, men som pludselig på grund af, at nogle mennesker har sagt sådan, hvor pokker er fællesskabet henne her, kan vi ikke gøre noget for det selv? Og det er noget af det, som jeg holder foredrag om, det er simpelthen, kære venner, hvis folkelighed og fællesskab kommer jo ikke af sig selv. Det gør det heller ikke for et menneske. Altså, hvis jeg sætter mig her, jeg kunne jo godt sidde her hygge mig hen i et hjørne, men vi gør jo meget for at hvad skal vi sige, tænde lys i hele hytten og sådan noget, og sige, vi er her. Og hvis man ikke yder noget, så kan man stå hen i et hjørne og være meget ensom og sådan noget. Så man må selv ud på banen for at danne det fællesskab, ikke? Og de der moderne fællesskaber, som du så synes, man skal danne, jamen, er de ikke stadigvæk sådan nogen, man kan vælge sig ind til, hvis man synes, at det vil man gerne, og så kan man sige af, hvis man ikke gider alligevel? Jo, altså og kan man modsat de gammeldags fællesskaber, ikke, hvor du ikke kunne hoppe af, vel altså? Nej, der men man kan jo sige, ja, men spørgsmålet er, om det egentlig ikke, for det synes jeg egentlig er ganske charmerende, hvis du nu vælger at blive,
For det er jo et valg, du foretager selvfølgelig. Det er jo ikke nytte noget, også i et ægteskab, du siger, nej, det gik ikke det her, det var ikke sjovt. Jeg finder noget andet. Og så viser det sig meget ofte, at det bliver heller ikke så skægt, og så prøver jeg noget tredje, ikke? Og så kan jeg blive ved med det. Så man må ligesom, tror jeg, sige, altså nu er jeg her, og hvordan kan jeg så få noget ud af det? Også i de situationer, hvor det måske ikke er optimalt. Det sådan gælder med et ægteskab, det gælder vel også på sit arbejde, eller det gælder sandelig også, når man har sådan en gård som det her, så springer der et vandrør, eller der er en hest, der bliver syg, eller en ko, der kælver forkert her. Altså, sådan er livet jo. Man skal sige, det er nu min virkelighed. Men hører der så alligevel skelne imellem de der gamle fællesskaber, ikke? Hvor man ligesom for mange af dem var jo vældig indsnævret, det skal man jo altså være. Ja, og var jo hvad skal man sige, det var jo, hvad skal vi sige, jeg var bundet af min stand og mit sted og sådan noget. Ja, man har ikke muligheden for at vælge fra, men ikke uden i hvert fald, det vil få nogle utrolig voldsomme konsekvenser. Det er ikke? Altså. Og det har du jo i dag. Du kan flytte dig, du kan uddannelsesmæssigt flytte dig, ikke? Og du kan jo se, du kan have en gård, og du kan være, som min yngste søn, der skal have gården, han læser til jura, ikke? Altså, den måde kan du jo springe rundt i det, havde jeg sagt. På samme, og det synes jeg er utrolig heldigt. Det betyder jo også, det kan jeg jo også se af de unge mennesker, der kommer her, at fordi du er blevet snedker og har valgt at blive tømrer eller snedker, jamen så er du jo ikke bundet til at stå der med høvlen hele livet, men du kan sige, jamen nu er jeg så det, og håndværker i sig selv er noget vigtigt. Det er det inde i hovedet, ikke, at være håndværker. Men det kan jo godt være, at vedkommende måske siger, nu vil jeg til Afrika, eller nu vil jeg læse videre, eller nu vil jeg udvikle mig på en anden måde. Og bruge det som base, ikke? Så det kan jeg godt forstå, det der med, at man kan vælge sig ind og sige, nu bor jeg altså på Helnæs, og her bor vi altså 45 mennesker, og vi vil gerne være afhængige af hinanden. Vi behøver ikke at være det, men vi vælger frivilligt at gøre det, fordi det giver os en hel masse værdier, som vi gerne vil have med. Ja. Så til at tænke på, kan man også lave det valg på større plan, altså med hensyn til for eksempel at være dansker? Altså kan man også der vælge at bo i Danmark, og så sige, at jeg gider ikke være dansker, jeg vil hellere være franskmand, men jeg bliver boende på Fyn? Nej, det tror jeg ikke, man kan. Det kan man ikke? Det tror jeg ikke, man kan, men jeg tror, man kan have stor fornøjelse af at have en dansk identitet og høre til i et dansk miljø, og så vide, at jeg kan tage til Frankrig, eller jeg kan tage til Kina, eller jeg kan tage... Men jeg har jo oplevet som formand for det mellemkirkelige råd, det er en fantastisk oplevelse, det er, at komme fra Ebberup og bo her, og være dansk folkekirkekristen, og så komme ned til Namibia og deltage i en namibisk gudstjeneste med folk, alle de her sorte folk under træet. Voldsomt fascinerende, og man er helt, hvor er det spændende. Og så sidder man alligevel lige pludselig og tænker, nej, det bliver godt at komme hjem i Sønderby Kirke. Og så bliver du pludselig bevidst på, at du er hverken afrikaner eller noget som helst. Du hører til et så mange kilometer herfra. Og den dobbelthed, den tror jeg, og jeg tror netop det, at du er i stand til, som et almindeligt menneske i virkeligheden, at få en mulighed for at rejse til fjernere lande, og se andre menneskers folkeslags livsvilkår, og deres tro, og deres alt det der udfolde sig. Jeg tror, jeg i den grad vil skærpe din appetit på at komme hjem og blive opmærksom på dit eget. Og ligesom når jeg kommer herop og ser min røde tage, og siger, så, nu er jeg hjemme. Men den der danskhed, som du altså så, hvis jeg hører dig rigtigt, siger, at man ikke kan vælge vel, altså den er man ligesom havnet i. Den er man og der sidder man altså værsgo på, ikke? Ja. Den tror du så også vil overleve i de næste 20-30 år? Jamen, jeg er meget sikker på, at mennesker kan ikke leve i en så fragmenteret verden, og med så voldsom informationsstrøm og sådan noget, uden at du bevidst eller ubevidst søger dine slægtsrødder eller dine steder at høre til. Og steder at høre til er jo også inde i dit hoved. Det behøver jo ikke at være et fysisk sted, men det er et rum for din tanke, eller hvad du vil, ikke? Men sproget for eksempel, ikke? Altså, der er jo utrolig mange danskere, der snakker meget bedre engelsk i det nu, hvor der end de snakker dansk. Ja, men jeg lurer på, fordi nu sidder jeg jo på en avis til daglig, ja. Og vi gør meget ud af, at vi havde netop i journalistgruppen forleden der, jeg hører jo ikke til den, men jeg sidder jo i en anden hjørne, men man gjorde meget ud af fra journalistgruppens side at sige noget om sproget.
at raffinere det på en sådan måde, så man ikke bare skriver løs, men at man sliber det til og er opmærksom. Og jeg har aldrig i mit liv set så mange ordbøger, som jeg har set på redaktionen. Det kom bag på mig i virkeligheden, at den der banken oven i hovedet, hvor redaktionssekretæren siger, nyhedsredaktøren siger, nu slår jeg altså op i ordbogen, for at se, hvordan det staves simpelthen. Det, altså nu er det lige ved min kæphest, ikke? Fordi netop at de ordbøger findes, og at redaktionssekretæren bliver nødt til at opføre sig sådan, som du beskriver, det er jo et tegn på, at det ikke er i orden, ikke? Det er ikke i orden. Ja, de kan ikke snakke dansk, fordi så har de ikke haft brug for det. Men det var det, jeg sagde til dig, at jeg tror, vi er, og så kan vi jo snakke 68 og 70 og alt det der, ikke? Vi har haft et tab i en hel række år, hvor vi har troet, at frihed, det var bare et spørgsmål om at cykle derudad, ikke? Og opleve det hele og slippe alle badunerne. Altså man kunne jo dårligt sige, enhver, som jeg plejer at sige, hedder jo Lise og Paul og Ole og sådan noget. Men hvad de hedder til efternavn, det er der jo ingen, der aner, fordi det var jo ikke ind at sige, for jeg måtte jo ikke være begrænset af min forfærdelige familie, vel? Hvor jeg har det sådan, at som min far altid sagde, du skal være stolt af, hvad du hedder, og det er jeg jo opdraget med. Var lidt frækt. Hvad hedder din mand til efternavn? Han hedder nøjagtigt det, han hedder. Han hedder Jørgen Hansen, for han sagde, jeg kan ikke hedde andet. Er I ikke en familie? Jo, men det kan vi sagtens være. Nej. Og man kan sagtens være to helt selvstændige mennesker, og alligevel indgå i et forpligtet fællesskab, og med papir og det hele, og præstens velsignelse og alt muligt. I så det der, den der fremtidsverden, vi nu har snakket om, ikke? Altså, hvor det sådan står og vabler lidt, men hvor du i hvert fald klart tror på, at fællesskabet og identiteten, den danske identitet, nok skal bære igen. Hvis vi vil. Nå, det kræver vi vel? Ja, det kræver vi vil. Ja. Ja, det er da en aktiv handling. Det er jo derfor, jeg har været politiker. Det er derfor, jeg nu er hvad skal vi sige, journalist, eller i hvert fald sidder på en avis. Og det er da derfor. Det er derfor, og det er da også derfor, jeg gik ud af Folketinget. Bund og grund har jeg jo været kommunalpolitiker alt mit liv. Altså, jeg hører til på gulvet, om jeg så må sige, fordi og det var baggrunden for, at jeg gik ud af Folketinget. Det var, at jeg sagde, hvis vi skal have skubbet til noget af det her, som du så taler om, fællesskabet, folkeligheden, bevidstheden om, hvem jeg er, og folks selvfølelse. Der er jo utrolig mange mennesker, der har så lidt selvfølelse. Betyder det overhovedet noget, at jeg eksisterer? Og hvis vi skal have skubbet til det og fortalt mennesker, hvor vigtige hver især er for det, vi skal efterlade, ikke? Så skulle jeg ikke sidde i Folketinget, fordi så skal det ikke gøres op fra. Altså, så skal man simpelthen ned og nære det der folkelige kaffebord, ikke? Og sige, nu skal vi have en samtale. Du kan jo se, hvor farligt det også er, når man fjerner sig fra sit bagland. Så så skal vi simpelthen være der, hvor den folkelige debat er i forsamlingshuset. Jeg befinder mig aldrig bedre end i et forsamlingshus. Du bliver aldrig opstillet til EU-parlamentet? Nej, det har jeg sagt nej til hver gang. Og det er helt klart, fordi man kan ikke have et sted som det her, og så være så meget væk. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Det var også et problem i Folketinget. Så dør det simpelthen. Men det er sandelig ikke, fordi interessen ikke er der. Jeg er en stor tilhænger af det europæiske samarbejde. Også ud fra, og jeg tager hatten af for de mennesker, som vil være med til at sætte en dansk stemme ned i det europæiske. Fordi jeg mener, at vi med den folkelige baggrund, vi har, og den historiske baggrund, vi har, demokratiske baggrund, har, simpelthen er forpligtet til at være på plads og være en stemme ind i det kor der. Så vil jeg godt til sidst snakke lidt med dig om det kirkelige, eller kristendommen, kirken, ja, folkekirken i Danmark, som jo også i den forrige generation i hvert fald var en naturlig del af det at være dansker, og en del af den der folkelighed, som nu er blevet sådan mere et valganliggende og en aktivitetshandling, fordi hvis vi ikke kommer ud af hullerne, så forsvinder det. Ja. Folkeligt set i hvert fald. Ja. Gælder det samme, mener du så, for kirken? Altså hvis ikke vi vil den kirke, så dør den hen. Det mener du? Ja, nu kan vi tale teologisk, så går jeg ud fra, at den bliver der. Ja. Jamen, det er jo ikke vores sag, vel? Det ordner vor herre. Ja, fuldstændig. Men hvad enten vi er der eller ej, så er der kirke alligevel. Ikke? Ja. Men menighedsarbejdet, hvad skal vi sige? Gudstjeneste, det er derfor. Det kan jo ikke være der, hvis vi ikke er der. Det er klart.
Og der kan man sige, at vi interesserer os for lidt for det. Men på den anden side, så må jeg jo også sige, at der har jo været så mange undersøgelser, også på det sidste her, hvor man tager temperaturen på folks moderne menneskers tro og sådan noget. Det tror jeg ikke, man kan spørge om det kan man ikke spørge om i telefonen. Det er sådan en overflade. Det skal man sidde og snakke om. Og jeg ved heller ikke, hvor åben man vil være i en telefon, hvor man bliver ringet op af en eller anden tilfælde. Så det giver ikke ret meget for. Men jeg tror også her, der er et traditionstab, hvor vi simpelthen må til at genlære, hvad handler det om. Og derfor er jeg meget optaget af, for det første, at vi gør meget ud af børneundervisning, for det andet, at vi gør meget ud af voksenundervisning, at vi tager forældrene med til undervisningen, når vi underviser konfirmander. Og jeg kan ikke rigtig se, hvorfor man ikke også kunne lave aftenskole, men det er der altså faktisk også nogle menighedsråd, der gør i deres sognegård og sådan noget. Det er blandt andet noget af det, som jeg farer rundt og laver. Men det er klart, at hvis vi ikke ved, hvad det er, og hvis vi ikke gider at undersøge, hvad det er, og hvis vi ikke gider at være med, så falder det fra hinanden, det er klart. Gider vi det, tror du, om 10 år? Altså, igen er jo altså uforbederlig optimisme, det er fordi, jeg kaster mig jo ind i det, ikke? Jeg kan godt forstå moderne mennesker, som farer rundt og har en fuld arbejdsdag fra klokken 9. Jeg skal først med børn i børnehave og alt det der, og have hele huset til at fungere, og så afsted på kontoret en times kørsel eller et eller andet. Og så kommer hjem, så skal den baglæns filmen, inden vi når til aftensbordet og har set fjernsyn og sådan noget. Hvis ugen okser sådan et sted, som den gør for mange mennesker, også for mig selv altså, så kan jeg godt forstå, hvis det kniber at komme i kirke kl. 10 søndag formiddag. Ja, fordi de der ting, du snakker om nu og ændrer, det er jo lige sådan nogle forholdsvis detaljeting, ikke? Altså, det der, men derfor taler jeg også om undervisning. Ja, fordi det er grundlæggende ikke, altså om danskerne siger, at vi er ligeglade med den kirke, fordi vi har ikke brug for den. Eller om de så satser på den og siger, at vi vil den, og vi skal nok yde, hvad der skal ydes. Og det er jo det, man må sige. Det er jo det hele det folkelige arbejde, som jeg er dybt involveret i, går ud på. Det er at sige, at vi er forpligtet af at leve midt i denne verden. Og hvis vi lader den sejle afsted, så går det anderledes, end vi gerne vil. Og derfor bliver vi nødt til at være med. Og derfor kan man ikke bare sidde her. Man må ud og køre eller sådan noget. Men det er altså også vigtigt at kunne komme hjem igen. Findes der én ting, som du i din store optimisme ikke tror, vi kan nå at redde mere? Nej, det ved jeg næsten ikke, hvad skulle være. Og jeg vil ikke egentlig bruge ordet redde, fordi sådan ser jeg det egentlig ikke. Verden er for mig et spørgsmål om, eller dagen er for mig sådan, at jeg siger, nå, her har jeg så en blank dag, hvad skal jeg så bruge, jeg vil ikke sige den til, men hvordan bruger jeg mig selv ind i den dag? Hvis man er optaget af det, så er man ikke sådan ude på at frelse verden, så lever man bare midt i den. Så derfor vil jeg meget nødig rende rundt og moralisere eller missionere eller sådan noget lignende. Men du vil gerne gøre en indsats? Jeg vil forfærdeligt gerne gøre en indsats, og jeg vil gerne have, at når jeg en dag lægger mig med 5 tulipaner på næsen, det er der nu nok andre, der sætter på mig, men den dag jeg lægger mig og skal have tulipanerne på næsen, så vil jeg gerne kunne sige, at jeg har i hvert fald ydet mit. Hvad det så er blevet til, det ved jeg ikke. Og jeg er ikke særlig optaget af, at man får en statue et eller andet sted, men det er vigtigt at hele tiden kunne mærke, at man bruger sig. Og så må man håbe, at det er en god sags tjeneste.